Her er Emilie og Søren Emil. De bor begge to i USA og er derfor en del af den liberale model. Emilie hun betaler ikke særlig meget i skat, og det gør Søren Emil heller ikke. Skatteniveauet er nemlig ikke særlig højt. Størstedelen af det skat, som Emilie og Søren betaler de igennem deres ejendom. Til gengæld får de næsten alle de penge, som de selv tjener, da der er lav indkomstskat, lav progression og lave vareskatter. Dette motiverer folk til at arbejde mere, hvilket skaber mere vækst i samfundet. Emilie tjener godt og er stabilt beskæftiget og kommer fra et rigt miljø. Derfor bliver det ikke noget problem, hvis hun bliver arbejdsløs, da hun har pengene til at sørge for en masse gode forsikringer. Dette gælder dog ikke for Søren. Han kommer nemlig fra et fattigt miljø, tvinges til at skifte arbejdsplads og har en lav og ustabil indkomst. Søren skal også sørge for at betale for hans børns uddannelse. I den residuale model er man derfor bundet meget til sin sociale arv. Hvis Søren bliver arbejdsløs, vil han have svært ved at forsørge sig selv og sin familie, da han ikke har de samme ressourcer som Emilie til f.eks. at tegne forsikringer. Dette skyldes, at udgiftsstrukturen i Amerika er små overførsler, små serviceudgifter og få offentligt ansatte. De sociale ydelser er dog til Sørens fordel, da det i den residuale model er de svageste i samfundet, der kan modtage dem. På den anden side er det folk som Emilie, der har flest fordele i samfundet, da disse folk kan købe sig til service og ydelser. Omfordelingen i den residuale model er meget lav, og der er derfor stor forskel på både Emilie og Sørens velfærd.